Mit navn er René Larsen. Jeg er iværksætter og har stiftet virksomheden Innovation Trading, hvis vision er at være først på markedet med innovative og unikke fødevarer, og vi går ikke på kompromis med smag og kvalitet. Min passion er at rejse rundt til alverdens fødevaremesser og supermarkeder og finde nye spændende produkter, som ikke er set før på det danske marked, og bringe dem ud til de danske forbrugere, så de har et mere varieret udvalg at vælge imellem. Jeg smagte Banana Joe Chips for første gang på en forretningsrejse i Thailand, og jeg vidste med det samme, at her var tale om et helt fantastisk og unikt produkt, som ikke var set før. Banana Joe er lavet på udelukkende naturlige råvarer, og så smager de bare super godt. Der er 2 tyndskårede bananer i hver pose, og vi har 5 lækre smagsvarianter at vælge imellem. Jeg elsker at se overraskelsen i folks ansigter, når de smager vores Banana Joe Chips for første gang, og opdager, hvor lækre og knasende sprøde de er.